Altså, Moby Disk startede jo i 1987. Der startede vi i en kælder ude på Vesterbro. Og vi startede sådan set med at sælge brugte plader. Og vi tog til USA og handlede specielt i Los Angeles. Og så handlede vi simpelthen bare brugte plader, fik dem sendt hjem med skib. Og så når de var solgt, så tog vi afsted igen. Og det sidste gik det så godt, at der var så meget herhjemme, at man kunne få, så det var ikke nødvendigt at tage det over mere. Så det var sådan set sådan, det startede op, og så kom CD'en jo. Og så der havde man både CD og LP'er. Ja. Så men næste år har vi 30 års jubilæum. Første gang vi var i Californien, hvor det var faktisk Los Angeles, udenfor så lidt i udkanten af Los Angeles. Der var nemlig en butikskæde, der hed Moby Disk. Og vi synes, det var et fantastisk navn, så vi snakkede med indhaveren og sagde, hvad det her navn her, vi kunne godt tænke os at lave en pladeforretning, må vi bruge det navn? Vi er fra Danmark. Og Danmark, sagde han, så troede han, det lå en anden stat i USA, så sagde han, nej, det er jo Europa. Hvis det er Europa, så var det fint. Så gjorde det ikke noget. Så måtte det bare ikke være i USA. Ja. Så vi fik navnet der, og så har vi så lavet vores eget logo, så det ikke lignede 100% deres. Til at lukke ned om i Nørregade, fordi der var simpelthen for mange udgifter i forhold til, at salget var virkelig nedadgående. Specielt på CD-markedet og DVD-markedet. Ja. Fordi man kunne streame og få DVD-film på alle mulige måder. Så der var vi simpelthen nødt til, for at der var ikke råd til det. Og så fandt vi så et lokal her, som havde en lidt bedre husleje. Det er så også noget mindre, men det vigtigste er jo at være her, så folk kan komme og kigge. Og nu salget jo så lidt opadgående igen, specielt på LP-siden. Så salget går bedre nu? Ja, det gør. Men altså, det bliver aldrig sådan, som i gamle dage, hvor alle bare havde et stereoanlæg i stuen, og børnene havde et på børneværelset. Sådan bliver det ikke mere. Tiderne er anderledes. Men streamingen, den har jo taget rigtig mange kunder af dem, som har købt CD'er og sådan noget, ikke? Så dem, som køber LP'er i dag, det er folk, som går mere op i musikken, ikke? Som gerne vil have en ordentlig lyd, og som gerne vil involvere sig lidt mere i musik. Altså jeg vil sige, jeg ved ikke, om vi sælger allermest af, men sådan noget som heavy, det er et stort marked, og det er meget trofast publikum. Og de vil også gerne have LP'er, også fordi heavy musik er tit og ofte, når man ser coverne på en heavyplade, ikke? Der er virkelig gjort noget ud af det. Så der ligger også noget i coveren, ikke? Som er en form for kunst, som hører med til musikken. Men ellers så sælger vi faktisk alt muligt. Men heavy er et stort marked, det er det virkelig. Køber folk primært nyt eller brugt i Moby Disk? Det køber primært nyt. Okay. Vi har også lidt brugt, men der er ikke plads til så meget. Vi kunne godt sælge noget mere brugt, vi vil have noget mere plads. Men fortsatvis køber folk nyt. Og nej, fordelen er jo, at stort set alting kommer på vinyl i dag. Selv til noget som Justin Bieber, og som jeg tænker, det kommer ikke på vinyl, det er også kommet. Record Store Day, det er jo en stor dag. Ja. Den ene dag om året den er. Så der kom Black Friday også, som er om efteråret. Men det er helt klart en stor dag, hvor folk de stod i kø ned ad gaden her, da vi åbnede den dag. Og der kommer der netop, den dag kommer der en masse eksklusive ting, som kommer i meget små oplag. Og det er jo på vinyl det hele. Det er også en fin lille niche at have, altså. Og det blev jo også lavet som sådan en slags eksklusivitet for små butikker, ikke? For at få dem til at overleve. Så udgav man noget kun på vinyl og i små oplag, som så var meningen kun skulle sælge til små fysiske butikker, ikke? Og det er det koncept, som gerne skulle fortsætte, således at der bliver små levende butikker tilbage, der sælger musik. Ellers så dør de sgu alle sammen. Men vores netsalg stiger og har gjort det lige siden, at vi fik lavet en ny side ude ved noget, der hedder Brand New Media. Der er det i hvert fald gået fremad for os, det er helt klart. Og så har man også andre, der er noget, der hedder Discogs, som også har sådan en side på nettet, hvor man kan købe handler både CD og mest LP'er. Og der sælger vi også rimelig pænt. I was born on a Sunday, but Thursday
der gør os anderledes, det er, at alle dem, som har arbejdet igennem tiderne, selv er nogle musiknørder, ikke? Man kan godt lide at stå og snakke med folk, og forklare dem lidt om musik, og hjælpe dem til, at man kan godt lide den der plade, jamen, så kan du sikkert også lide den her. Altså den der nærkontakt med folk, det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er i hvert fald det, som jeg altid har holdt rigtig meget af, også alle de ansatte, der har været igennem tiden, ikke? Det er det, man skal give videre til folk. Ikke bare sådan, man går og køber noget og siger farvel. Nej, sådan, det har aldrig brugt mig om, det der med, altså nogle steder kan man lige frem og rende op og spørge op ved en disk, ikke? Skal have den der med Rolling Stones, ikke? Hvor de så siger, hvem er Rolling Stones, ikke? Altså så er det jo ikke en musikbutik. Nej. Jeg mener, at der skal være en eller anden form for ekspertise, for man kan ekspedere folk på den rigtige måde. Og det har vi i hvert fald altid forsøgt at gøre med opdisk. Så jeg tror ikke, at LP'en er død om 5 år. Jeg tror heller ikke, CD'en er død om 5 år. DVD-filmen, den har jeg lidt svært med at finde ud af, hvordan den er hvorledes. Men LP'en, den dør ikke. Altså, nu har de forsøgt at slå LP'en ihjel siden omkring 90, ikke? Og jeg tror ikke, det nytter noget. Og det er kun på grund af, at den kvalitetsmæssigt er så god, som den er. For ellers har vandet været udryddet, hvis den ikke havde været god nok. Men det er derfor, den overlever. Det er, fordi den er super. When the music's over, when the music's over here, when